gang. Spillet mellem de varme og kolde farver. Det som den franske malerkunst i over 100 år har spillet. Jeg tror, at angsten for at sætte nære farver sammen stammer fra enevældens tid, der satte man jo lortebrunt og vissengrønt og leverfarvet sammen, og synes det var fint og fornemt. I Orienten så de meget friere og stærkere på de ting. Der arbejdede de med cerise-rødt og gulerodsfarvet og dybt lille og højrødt. Og det var den store oplevelse, som de franske malere ønskede, at vi europæere skulle få lov til at være med til. Men for at få forklaret lidt nærmere om det, er vi nok nødt til at bruge et stykke farvefilm her. Og jeg vil bare sige, at det er simpelthen Svend Johansen, der har lært mig disse synsvinkler over for farven. Du ser godt ud i farvefilm, Svend. Ja. Ja. Dengang du afskaffede den gule projektør, hvor tidlig var det? Ja, det må have været i begyndelsen af 30'erne, da jeg opdagede, at det gule gjorde folk så grimme på scenen. Ja, det er jo en god forklaring, men jeg tror nu først og fremmest, du afskaffede det gule lys og indførte det hvide, det blå og det røde, for at dine dekorationer kunne komme til. Jo, det er klart, for det er jo det kedelige ved det, at man ikke bare kan rulle op på dekorationerne og lade være at spille noget, så man kunne se på mine dekorationer, først og fremmest. Det var farverne, du gerne ville have frem. Ja, akkurat. Hele farveregisteret, ligesom de franske malere. Akkurat. Det er det, jeg mener. Det er, som den franske malerkunst har lært os. Hele spillet mellem de nære farver og alt det der. Her har vi kostymetegninger, men det har du også været specialist i. Og her ligger farven helt fra gult og orange til rødt og dybt rødt og lyslilla og mørklilla, der mangler grønt i den. Og hvis man belyser sådan en kostymetegning med gult lys, så vil det gule blive hvidt, og det andet vil forsvinde i sort. Det vil blive et træsnit i stedet for et maleri. Derfor er det, at lyset skal være så rigt, som maleriet er. Det skal have samme rigdom, som maleriet har. Det skal kunne spænde fra den ene ende af spektret til den anden, og det kan vi undersøge rent videnskabeligt, om man vil. Og det er samtidig glødelampens historie. Glødetråden begynder svagt rødglødende som en kakkelovn. Så stiger både lysstyrken og det hvidglødende ved tråden, og til sidst brænder den over. Det er i virkeligheden fidusen ved den moderne glødelampe. Det hvide lys indeholder i virkeligheden alle regnbuens farver. Men det interessante er, at det findes i forskellige mængder hos de forskellige lysgivere. Ser man på sollyset, så er der næsten lige meget rødt, orange, gult, grønt og blåt lys i det. Det er næsten en vandret linje. Men den gamle glødelampe, kultrådslampen, den havde en masse rødt lys. Og så havde den næsten ingen blåt lys. Så fandt man metaltrådslampen, som glødede stærkere, og derved blev den mere hvidglødende, fik mindre rødt lys og mere blåt lys. Og til sidst opfandt man den gasfyldte lampe, som havde endnu mindre rødt lys, var endnu mere hvidglødende og havde derfor endnu mere blåt lys. Lysstofrøret, som siges at kunne imitere dagslyset midt på dagen en sommerdag, har en helt anden kurve. Hvorfor har man ikke givet det den kurve, som dagslyset har? Det er nærighedsgrunde. Fordi man ønsker at ramme øjet i solar plexus, og øjet er mest følsomt over for guldgrønt, og så svækkes deres følsomhed mod rødt til den ene side, og mod grønt og blåt til den anden side. Derfor har man lavet kurven sådan, at den har maksimum i midten. Yderligere har røret den fejl, at det har nogle skorstene, nogle spektre, fire stykker, som kommer ud igennem belægningen fra den kviksølampe, der sidder inde i røret, og som er som fire forstemte tangenter i lyset. Men stik mig hellere et flygel, der kan jeg meget bedre forklare det. Et klaver ligner lysstofrøret ved at være svagest i det røde og det blå, og stærkest i det gulgrønne på midten. Her har vi også forstemt
de fire tangenter, som svarer til skorstenen i lysstofrøret, altså den orange. Og den grønne og den violblå. Det siger sig selv, at enhver melodi må komme til at lyde af helvede til på sådan et instrument. Livet er fuldt af vendepunkter. Nu vender vi tilbage til den sort-hvide film med en lampe fra den sorteste tid, mørklægningen. Dengang gik det op for mig, at det næsten vandrette lys er det mest effektive, for det er de lodrette genstande, menneskene, der skal belyses. Det nye ved denne konstruktion, de næsten vandrette lys, har egentlig beskæftiget mig lige siden dengang. Jeg var hørt meget tidligere i gang med gadebelysning, fordi belysningsvæsenet allerede i 1920 udskrev en konkurrence, som jeg vandt, om en ny lygtepæl til Slotsholmen. Den så sådan ud i snit. Dengang lavede man det med emaljeskærme, for vi havde ikke de fine elokserede skærme, som vi har her. Men princippet var, at den øverste stråle, som kommer ud, skal gå så langt ud, som man har brug for den, men ikke højere, ikke længere ud. Det vil sige, at den skal danne en vinkel med mindst, på mindst 10 grader med vandret. Her har vi den også. Den ligger her og her. Man kan også se det, på, hvis man sætter en blyant på, hvordan skyggen hele tiden følger lysstrålerne og ikke går over 10 grader med vandret. Belysningsvæsenet var meget begejstret for konstruktionen, og lamperne står dernede endnu. Men de synes, at de skærme der var for besværlige, og her er så fem strøg de. Og resultatet er, at nu blænder lygten helt ned til Stormgade, hvis man får øje på den der. Nå, det gjorde nu ikke så meget, for dengang var man ikke interesseret i blændfrit lys, og publikum synes i forvejen, at lygtpælen var forfærdelig at se på. Aviserne skrev blandt andet, at den lignede en sviske på en hæklenål. Jeg tror, det allerede var i slutningen af 30'erne, at det gik op for mig, at lyset ikke som ved Slotsholmlygten skal komme ud i en pandekage ens hele vejen rundt. Det er en pladsbelysning, men en gadebelysning og en vejbelysning fordrer, at lyset går frem efter i kørselsretningen som bilernes lygter. Det var der nu ingen, der